Hold kæft, der er fart på, mand. Den kører nok en 70 stykker eller sådan noget. Hold kæft, du. Men glæder jeg til lækkerierne, fordi når han kommer tilbage, og han bliver max af, men han ikke er... jeg vil godt love, mand. Kæft, mand. Så, nu kommer han. Kan I høre? Lige, jeg skal flytte hjelmen.